aften og velkommen til TV-avisen. Der er mange mennesker i dag, der overvejer at klone både sine levende og afdøde husdyr. Men hvad siger professor Annette Hansen til det? Vi stiller om til vores reporter Line Henriksen. Ja, vi står så her ude for Københavns Kloningsinstitut, og vi skal så ind og snakke med Annette Hansen, som er professionel inden for kloning. Nu står vi så her på Københavns Kloningsinstitut, og her har vi så Annette. Og Annette, kan du fortælle lidt om, hvad kloning er? Jo, kloning af dyr er, når du tager et levende eller et afdødt husdyr og kopierer de dyrs gener, sådan så du får et kopi af de dyr til live. Pattedyr kan ikke naturligt formere sig ved kloning, men i dag har man lavet en speciel teknik, som kan lave kloner af dyr som mus, kvæg, katte, heste og får og svin. Og hvis man har et dyr med gode egenskaber, som for eksempel en ko, som giver god mælk, så ønsker man måske at klone sit dyr, så man får de samme egenskaber ved en ny ko. Så det kan også være en af grundene til, at man kloner sine dyr. Ja, det kan jeg godt forstå. Men hvad er din mening egentlig omkring kloning af afdøde og levende husdyr? Ja, jeg synes personligt selv, at det er en dum idé at gøre sådan noget her, fordi jeg synes, der er en grund til, at det er blevet ulovligt i Danmark at klone sin hund og hest og ko og andre husdyr. Jeg mener bare, at der er en grund til, at regeringen har lavet den her og taget den her beslutning. Og jeg forstår faktisk ikke, hvorfor man for eksempel vil klone sin hund. Fordi jeg synes, at når man allerede har en hund, så skal man ikke lave en ny og få de samme egenskaber. Men jeg arbejder dog her på det her kloningscenter, fordi at jeg synes, det er meget interessant at forske i det. Men findes der egentlig nogle dyr, der kan klone sig selv uden menneskehjælp? Ja, det gør der, men der er ikke så mange dyr, der kan lave kloner naturligt. Men koraldyr, dem som du ser på bunden af havet, de kan danne kloner. Og vandrende pinde og dafnier, som lever i vandet, og bladlus, de kan også formere sig uden at hunnernes æg bliver befrugtet. Hunnerne får så om sommeren unger, og uden at blive befrugtet af hannen. Alle ungerne ligner så genetisk deres mor, men med pattedyr, der kan de ikke få unger uden befrugtning af en han. Så hver unge bliver egentlig sådan en blanding af begge forældre. Tusind tak for det, professor Annette Hansen. Selv tak. Og nu stiller vi så tilbage til studiet. Og så siger vi tak til Annette Hansen, fordi vi måtte komme. Mange mennesker kloner deres både levende og afdøde dyr i dag. Susanne Fuglbjerg tog det valg om at klone sin levende labrador, Sago. Jeg tog mit valg om at klone min hund Sago, fordi at, jeg synes, at han havde en rigtig speciel personlighed, som jeg ikke synes skulle dø. Så derfor tog min mand og jeg det valg, at vi rejste ned til Thailand, fordi at vi havde hørt, at det både var muligt og billigt at få klonet sine dyr dernede. Og i dag der er Sago jo desværre død, men vi fik klonet ham til Bobby her, og det er den bedste beslutning, jeg har taget i hele mit liv, og jeg vil til hver en tid gøre det om igen. Hej. Jeg står nu herude i Bilka i Næstved Storcenter og skal stille nogle tilfældige mennesker nogle spørgsmål omkring kloning. Så kom! Det vi skal spørge folk om, det er simpelthen deres mening omkring kloning. Hvad synes du om kloning af dyr? Det synes jeg ikke okay. Jeg synes, det er mishandlet. Ja, har du kæledyr? Nej. Hvis du havde... Jeg kan ikke tåle dyr. Okay. Hvis du nu havde et kæledyr, kunne du så finde på at klone et dyr? Nej. Fordi jeg har sådan en overbevisning om, at dyr kun skal være der den tid, som de lever. Og så er det det, og så får man en ny og stabiliserer nogle andre følelser til det. Ja, det er min holdning. Hvad synes du om kloning af dyr? Det synes jeg egentlig ikke godt om. Ikke godt om? Altså, vi skal ikke lave det hele om og lave nye udgaver. Jeg er godt klar, at vi kunne have nogle fordele i nogle tilfælde, men man kunne lave et superdyr. Men altså, ligesom vi heller ikke skal have supermennesker, så skal vi heller ikke have superdyr. Nej. Har du et kæledyr? Ja, vi har katte. Okay, kunne du nogensinde finde på at klone dine katte? Nej. Nej. Hvorfor ikke? De må godt selv lave sig selv. Men jeg synes ikke, at vi skal lave alt så kunstigt og fremstille nogle perfekte ting. Altså, det ender med også, hvis mennesker kun kan være supermennesker, ikke? For hvis vi ikke er klone, så er vi ikke perfekte, så har vi fejl her.
Ja, okay. Hvad synes du om kloning af dyr? Jeg synes, det virker sådan lidt mærkeligt. Ja, altså har du et kæledyr? Nej, det har jeg faktisk ikke. Okay, hvis du havde et dyr, kunne du så finde på at klone dit kæledyr? Nej, det vil jeg aldrig kunne. Jeg tror bare, jeg synes, det er unødvendigt. Ja. Hvad synes du om kloning af dyr? Ja, det ved jeg ikke. Ja, nogle tilfælde synes jeg, det virker meget altså genialt et eller andet sted, så man kan, Ja. hvis man gerne vil have et kæledyrs gener, eller man synes, den har haft et godt adfærd eller et eller andet. Men har du et kæledyr? Nej, ikke lige nu. Jeg havde da jeg boede hjemme. Hvis du havde et kæledyr, kunne du så finde på at klone dit kæledyr? Det tror jeg faktisk ikke, jeg ville kunne på, fordi jeg tror det der med, at når man først har haft kæledyr engang, så synes jeg, det er lidt underligt, hvis man skal binde sig på samme måde til et nyt, selvom det ligner, ikke? Så det tror jeg personligt ikke, at jeg vil benytte mig af. Nej, okay. Som vi kan se, så er der altså en meget stor enighed. Man skal ikke klone dyr. Tak skal I have. Og det var alt, vi havde for jer i TV-avisen i dag. Fortsat god aften.